Det må du sgu undskylde. Og hvad er så din undskyldning? Hvorfor har du ikke lavet dine lektier? Lad os bare tage den fra en ende af. Altså, vi er jo rige. Sådan er det. Jeg er jo en rig familie. De her tænder her, det er sgu ikke bare, de er sgu ikke helt gratis. Altså, jeg bruger Prima tandpasta. Jeg skulle bare tænde her til morgen, ikke også? Så jeg børsten, tænkte, hovsa. Så var der tandpasta ud over hele mine lektier, altså. Og det er jo klasse tandpasta. Altså, så det kan jo ikke bare gå til spilde, altså. Så jeg blev jo nødt til at feje det ind i tuben igen, ikke? Og da jeg var færdig sådan et par timer efter, ikke også? Der var mine lektier altså ætset. Men ved du, det gør jeg ikke noget for. Prøv at lukke. Den er god. Den skal jeg huske, den er virkelig god. Han købte den, mor! Han købte den! Det var godt, skat. Mor, den der Ferrari, jeg vil gerne have den i rød. Okay. Ikke flere dårlige undskyldninger. Få gratis hjælp på lektionline.dk.